Se, hvad vil du gerne? Jeg kunne også spille på, at det ikke kunne jødekalender, for bare at sige igen. Og de nu har de der jøder knippet også for penge hele deres liv. Uden af min tur, så knippet dem for penge. Hvor er han det? Translate that. Så nu har vi ham. Nu er han låst. Jeg er ikke låst, det skal jeg. Du er da totalt låst. Jeg kan gøre hvad som helst. Tak, det kan fandme. Jeg kan gøre hvad som helst. Jeg kan gøre hvad som helst.